Og Leicester City vandt altså Premier League. Og med disse ord vil vi gerne gå over til vores nyhedsreporter, Maja Di Stefano, som gerne vil forklare et søs økosystem. Videre til dig, Maja. Tak for det, Claus. Jeg står her ved Store Højsø, og jeg er ude og besøge 3 unge studerende fra Tårnby Gymnasie, som vil undersøge livet i søen. Er du dus med himlens fugle og skovens grønne træer? Forstår du alle hjerter, der banker her og der? Kan du smile til en kronhjort og vinke til en stær? Så har du fundet ud af noget, som er mig. Hej og velkommen tilbage. Vi står her med Mads Glæsner. Mads, har du tid til at snakke med mig? Selvfølgelig. Hvad er det, I er i gang med at undersøge herude ved den her sø? Vi vil gerne undersøge i bund og grund, om søen er forurenet. Ja. Altså, vi vil gerne undersøge, om den er næringsrig eller næringsfattig. Hvordan gør I det? Jamen, det gør vi ved at indfange en masse dyr, som vi fanger her rundt i sivene med det her net. Og så kan man kigge på det enkelte dyrs iltbehov. Og ud fra det kan man så vurdere søens iltniveau. For eksempel, hvis der kan være visse dyr, som har et stort behov for ilt. Og hvis de er her, så kan vi jo vide, at der er et relativt højt iltniveau i søen. Og ud fra det kan vi så sige noget om forureningsniveauet. Okay, tak. Fotosyntesis, det kan kun ske om dagen. Det kan det kun eftersom planter har brug for sollys for at lave fotosyntesis. De har da også brug for kuldioxid og vand, men det er der altid en sø. Planterne vil altså lave fotosyntese, så længe der er sollys til rådighed. For eksempel om vinteren, hvor der ikke er så meget sollys til rådighed, og det lys, som der så er, det sjældent er kraftigt nok til at nå helt til bunden, hvor planterne typisk befinder sig, så vil planterne ikke kunne lave fotosyntese, og de kan derfor ikke tilføre ilt i søen. Og det er også derfor, det er en stor faktor til, hvorfor der ikke er liv i søen om vinteren. Men hvis vi nu kigger på sommeren, så vil der altså ske fotosyntese, det lys er stærkt nok til at nå helt ned til bunden. Og ud fotosyntese vil der blive dannet ilt, som vil blive tilført ud i søen, så dyr og nedbrydere kan nyde godt af at leve af det. Der vil også blive tilført ilt i form af naturlig diffusion fra luften og ned i søen. Og når vinden blæser, vil der ske en omrøring i søen, som gør, at der kommer kontakt med ilten, og så gør det, at der kan komme mere ilt i søen, og iltniveauet bliver højere. Mens planterne danner fotosyntese om dagen og respiration om natten, så gælder noget helt andet for de resterende levende organismer i søen. Fisk, nedbrydere, insekter og andre smådyr bliver nemlig alle respiration døgnet rundt. Samtidig når solen går ned og dagen går hen, så vil planten også begynde at lave respiration. Der vil altså ikke være nogen eller noget til at lave ild. Og samtidig vil ilten blive forbrugt, når der bliver repareret. Men dør planter dyr så ikke, spørger du sikkert. Nej, det gør de ikke. Bare roligt. Grunden til, at de ikke gør det, er, at planterne om dagen har dannet så meget ilt, producerer så meget ilt, at der er et stort overskud af ilt, som dyr og planter så bruger om natten. Dette vil skabe store svingninger af iltniveauet i søerne, hvor iltniveauet vil falde, indtil solen så igen står op. Når solen så igen står op på følgende dag, så vil planterne igen danne ilt, og sådan vil det altså fortsætte, indtil sollyset ikke længere er kraftigt nok. Og på den måde kan man altså sige, at det er et stort cyklus. Vi er nu tilbage på Tårnby Gymnasium, hvor vi har kigget lidt nærmere på de dyr, vi har indfanget. Ja. David, kan du sige lidt om Altså, fangsten her? dyrene, dem inddeler man noget, der hedder makroindeks. De kommer altså ind i nogle grupper, de her dyr. Og en af de grupper, det kunne så være nogle renvandsindikatorer. Renvandsindikatorer, det er nogen, der har brug for rigtig meget ilt. Og derfor så, hvis man ser, at der er rigtig mange renvandsindikatorer, så må man jo gå ud fra, at søen er uforurenet. Fordi hvis den er forurenet, er der ikke ilt, som er ilt i. Ja. Og så er der så også modsat til renvandsindikatorer, noget der hedder forureningsindikatorer. Det er så dem, som ikke har brug for så meget ilt og gode til at optage det. Det kunne fx være sådan nogle dyr, de har hemoglobin, som er gode til at binde ilten til blodet. Men man kan sige, at de her dyr, de er der også i iltrige søer. Ja, fordi, selvfølgelig. Altså, de kan jo ikke få for meget ilt, men de kan bare godt klare sig med mindre ilt. Så i de iltrige vil der altså være begge grupper, men i de iltfattige vil man altså kun kunne se de her forureningsindikatorer. Yep.
Og hvorfor er det egentlig, hvis en sø er forurenet, hvorfor er der ikke et særligt højt iltniveau i den så? Kan du forklare om det der? Ja, altså det er jo det, der sker med, at der kommer mange planktonalger, fordi at der er mange næringsstoffer i. Det kan være en landmand, som gøder, og noget af det ryger ned i søen. Ja. Det gør så, at der kommer mange planktonalger. Når der er så mange planktonalger, så vil den blive grumset og grøn, den her sø. Okay. Og hvis vi så kommer til det, der spiser planktonalger, det er altså dyreplankton. Så deres bestanddel, det vil vokse en del, fordi der er selvfølgelig mere at spise. Ja, okay. Så kommer fredfiskene, som spiser dyreplankton. Ja. De vil selvfølgelig også, der vil være flere af dem, fordi der er endnu mere dyreplankton. Ja. Og så, men så til sidst, så kommer gederne, som så kunne være dem, altså rovfiskene. Men som fællesbetegnelsen af rovfisk. Ja, men et eksempel skulle være så gederne. Og så fordi der er så meget af det her plankton i, og den er grøn, så vil de have meget svært ved at finde deres bytte. Og det vil jo så resultere i en kæmpe mængde fredfisk. Ja, der vil være endnu flere fredfisk. Og de spiser alle de her dyreplankton. Ja, og så er der intet til at holde bestanddelen af planktonalger nede. Så det er det, vi vil kalde en ond cirkel. Ja. Og det værste er ikke engang kommet endnu. For når de her planktonalger, de så ender med at dø og synker ned til bunden, så vil nedbryderne nede på bunden, de vil så nedbryde alle de her dødt organisk materiale, og det gælder selvfølgelig planktonalger, men det gælder også alle de andre døde dyr, der ligger her. Og de her nedbrydere, de bruger forfærdelig masse ild på at nedbryde alt det her døde organiske materiale. Det er så den proces, vi vil kalde respirationen. Ja, respiration. Og det kan i værste tilfælde føre til det, vi kalder ildsvind. Ja. Der er simpelthen ikke nok ild i den her sø. De her nedbrydere, de bruger alt ilden, der er. Og så til sidst vil de sidste fisk også dø, og andre. Der er ikke ild nok til dyrene i søen. Og så derfor så er det dem, som er meget gode til at optage ild, der kun kan være i den her sø, fordi der er så lidt i. Ja. Og vi vil derfor se, at der ingen renvandsindikator er en forurenet sø. Ja. Ja, en af de dyr, vi fangede i søen, det var en døgnfluenymfe. Og en nymfe lever på bunden af søer eller vandløb, hvor de sidder fast på sten, kravler på bunden eller graver sig igennem mudderet. De fleste døgnfluenymfer har 3 haletråde og er udstyret med gælder, der stikker ud fra siderne af den midterste kropssektion. Gællebladene kan vifte frisk iltholdigt vand hen over kroppen for at hjælpe åndedrættet. På bunden finder de også deres mad, for de spiser nemlig døde plantedele, skraber alger og bakterier af sten eller æder smådyr. Nymfe gennemlever i alt 30 nymfestadier nede på bunden af søen, og for hver gang de skifter stadie, skifter de også dens hud. Og efter 3 år er nymfen klar til at forlade vandet, og det gør den ved, at den ændrer sig til et særligt stadie, som vi kalder subimago-stadie. Og når det der sker, bliver dens hud sprækket på ryggen, og på den måde udvikler den sig til en insekt med vinger. Den nye insekt er nu dækket af små hår, som er med til, at den kan forlade vandet. Fordelen ved det her biologiske system Macrondex, det er blandt andet også, at det ikke kun giver et øjebliksbillede af forholdene i søen, som man vil få, hvis man brugte elektriske apparater, for eksempel en iltmåler, eller ved forskellige kemiske analyser, vil det også kun give et øjebliksbillede af forholdene i søen. Men det her Macrondex giver altså et mere overordnet billede af, hvordan forholdene har været det seneste stykke tid. Og det gør det, fordi at hvis vi for eksempel siger, at for 4 dage inden vi var ude i søen, havde forholdene været mega forurenet den her sø, så ville mange af de her arter med et højt iltbehov, altså renvandsindikatorerne, de ville være uddøde. Og selvom forureningen så var væk den dag vi var ude, så ville de stadig ikke være der, fordi de som døde dengang der var forurenet. Det her makroindekssystem tager også højde for artsdiversiteten i en sø. Og man kan sige, at det her makroindekssystem, det vurderer ligesom forureningsgraden af søen ved at se på, hvilke arter der er i søen, og hvilke iltbehov de arter, der ligesom forekommer i søen, har og sådan noget. Og i den forbindelse har systemet inddelt dyrene i 20 forskellige grupper, alt efter deres iltbehov og sådan noget.
Og jo højere artsdiversitet der er i en sø, altså jo flere forskellige arter, jo flere forskellige dyr der er i sådan en sø, jo mindre forurenet er den. Altså jo højere et iltniveau er der i søen. Og modsat, hvis der er en lav artsdiversitet, altså meget få forskellige arter, så siger man, at søen er forurenet. Og det er altså fordi, at det kun er de arter med de allermest effektive iltoptagelsesmekanismer, der kan overleve i en sø med et meget lavt iltniveau. Og kigger vi på en forurenet sø med en lav artsdiversitet, så vil vi typisk se, at der til gengæld er en meget stor mængde af de her få arter. Og det skyldes ligesom, at de ikke har noget konkurrence. Altså der er ikke så mange at dele føden med. Og i en sø med et lavt forureningsniveau, hvor der er en masse forskellige arter, en høj artsdiversitet, så vil der typisk være færre af hver art. Og det skyldes så omvendt, at der ligesom er noget konkurrence om føden. I knew my rent was gonna be late about a week ago. I worked my ass off, but I still can't pay it though. But I got just enough to get off in this club.